I landsbyen Ørbæk på Fyn, nogle kilometer sydvest for Nyborg, ligger det lille økologiske Ørbæk Bryggeri, som blev grundlagt i 1906. Bryggeriet blev overtaget i 1997 af far og søn Niels og Nikolaj Rømer. I dag producerer Ørbæk Bryggeri både økologiske sodavand, juice, øl og spiritus. Flere af bryggeriets produkter har vundet priser i både Danmark og i udlandet for deres specielle smag og karakter. Vi skal nu høre mere om nogle af de produkter, der har skilt sig ud ved deres særlige smag, og om hvordan Ørbæk Bryggeri arbejder med smag og produktudvikling. Fynsk forår, som jeg her skænker op, er en øl, som vi sådan ret spontant fik en idé til. At vi nu havde et bryggeri på Fyn, og Carl Nielsens symfoni Fynsk forår, og hylden, der blomstrede, og korn, der stod på marken. Og så tænkte vi, det må da kunne blive en rigtig god kombination med øl og hyldeblomster, og noget spelt og noget byg. Så rent spontant opstod ideen, og vi førte den ud i livet, og det har vist sig at være en kæmpe succes. Så nogle gange er det bare med at være innovativ, og så tænke nogle tanker og føre det ud i livet. Fyns forår, den har vi haft til en stor ølkonkurrence i Tyskland, hvor der er flere kategorier, og en af kategorierne, det var, hvor man det hedder Herbs and Spice, hvor man tilsætter urter og andre krydderier til øl. Og vi sendte den her øl ind, og den modtog så en guldmedalje i 2008, som vi var meget stolte af. Vi havde for øvrigt også en anden øl, vi sendte ind, noget der hedder en Dark Horse, som er en tysk schwarzbier, som også fik en guldmedalje. Og det var vi lidt stolte over, fordi en schwarzbier, som sagt en tysk øltype, og slå tyskerne på deres hjemmebane, det var sådan lidt stort. Fyns forår, det er jo i princippet en spelt eller hvedeøl, Weissbier, som man siger på tysk, hvor vi så har tilsat hyldeblomsten. Og ja, den dufter friske hyldeblomster og lidt korn. En dejlig let øl, let drikkelig. Det er måske derfor, den er blevet så populær, fordi der er også mange piger, der godt kan lide den, så vi har ramt et segment der. Ja, den er rigtig god. Jamen, ideen den er bare kommet ud af den blå luft. Altså, vi er på Fyn, og det er Carl Nielsen, og det er musik, og det er let, og det er hyld, og det er fynsk forår. Ja, så når vi laver sådan en smagsvurdering, så er det er jo selvfølgelig primært brygmesteren, men det er også familie, og det er venner, og det er os selv, som kommer med nogle input, og prøv lige at tilsætte lidt mere af det, og prøv at fjerne noget af det. Og man kan simpelthen styre smagen ved at lade det gære mere eller mindre ud, men vi er selvfølgelig også bunden af at skulle have en bestemt alkohol, som vi deklarerer på produktet, men man kan styre det nogenlunde. Alle vores første øl, de er brygget her på det her gamle anlæg, som kan lave 2.000 liter ad gangen. Eftersom efterspørgselen den blev stor, så har vi så måtte investere i et større nyt brygværk, som er fuldstændig moderne og computerstyret. Men det her gamle brygværk, det bruger vi cirka 2 gange om ugen, hvor vi afprøver nye bryg, sådan mere innovativt, for at se, hvordan smagen er, og kunne lave nogle mindre bats. Så det er stadigvæk i brug. Jamen, altså, når man skal lave en øl, så har vi jo en palet af forskellige malttyper. Det er mørke, det er lyse, det er ristet, det er røget, som vi så blander sammen, og det er de forsøg, vi kan lave på det her gamle brygværk. Altså herude på lageret, der har vi jo rigtig mange forskellige malttyper. Vi har som sagt de mørke, vi har de lyse, vi har de ristede, og det er det, vi blander sammen, når vi skal blande vores øl. Vi formaler korn, som vi bruger. Altså det malt, vi primært får, det kommer. Vi har før fået dansk bygmalt, som vi har brugt, som vi så sender til Tyskland for at få maltet. Men ellers så hovedsageligt det malt, vi bruger, det kommer fra Tyskland. Fordi der er ikke nogen malterier i Danmark, som laver økologisk malt. Og det er vi selvfølgelig rigtig ked af, fordi vi vil jo gerne bruge noget dansk byg. Men hvis vi ikke kan få det maltet, så er det jo lidt omsonst at
skulle sende det ud af landet og så sende det tilbage igen. Så derfor så kører vi det op i Tyskland. Humle, det kan man ikke dyrke rigtigt i Danmark. Altså, der bliver gjort nogle forsøg med det, men det er ikke ret godt. Så primært det humle, vi bruger, det kommer også fra Tyskland. Mens ølproduktionen først startede hos Ørbæk Bryggeri i 2002, har der været produceret økologiske sodavand siden starten i 1997. En af de mere specielle smagsvarianter er myntebrus. Her har vi så en myntebrus, som vi har faktisk fået økologisk guldmedalje for. Det var sådan at tænke lidt urter ind i en sodavand. Så vi har faktisk fremstillet den på urteudtræk af pebermynte, og så tilsat noget æblemost. Og det giver en rigtig frisk og god smag. Ja, man kan med det samme dufte alt pebermynten. Det dufter rigtig godt. Ja, den smager rigtig godt. Frisk og let sodavand. Men selvom det er 2002, og det er 10 år siden i dag, så er det faktisk et produkt, som vi sælger rigtig godt, og som stadigvæk er på markedet. Når vi laver en økologisk sodavand eller juice, så tænker vi meget smag og innovation ind i produktet. Det må godt være nogle smage, som man måske ikke lige er vant til. Det kan fx være en sodavand, hvor vi tilsætter pebermynte, som vi selv udtrækker, og lader det trække i noget æblemost, uden man tilsætter noget sukker. Det kan være en ginger ale, hvor vi tilsætter ingefærekstrakt ned i noget æblemost, og også får en sodavand uden tilsat sukker. Og i det hele taget så gælder for næsten alle de sodavand, vi laver, at der er meget mere frugt og smag i, end man normalt oplever ved en normal sodavand. Et af de nyeste produkter, som Ørbæk Bryggeri har lanceret, er Danmarks første økologiske whisky. Og vi har så valgt at kalde produktet Isle of Fjonia. Isle, det betyder ø, og Fjonia betyder Fyn på latin. Så det er simpelthen fynsk whisky. Og det er cask number one. Det betyder, at det er fra det allerførste fad, vi overhovedet har destilleret i 2009 her på bryggeriet. Vi synes selv, vi har fået lavet et ret spændende og unikt produkt, som ja, designmæssigt og det hele er lidt anderledes bygget op. Men at lave whisky, det er jo en naturlig forlængelse af vores ølproduktion, da det i princippet er en øl, vi destillerer, men dog uden humle. Og efter vi har destilleret vores øl i gåseøjen, så kommer vi det på etræsfad, hvor vi lader det ligge og lagre i 3 år. Og så er det jo spændende efter de 3 år, om det har fået en ordentlig smag. Men vi synes selv, produktet er blevet rigtig godt, eller kommer til at smage rigtig godt, og vi er blevet meget stolte af det. Når vi skal lancere et produkt, så foregår det jo tit ved, at vi selvfølgelig kaster det ud på markedet. Vi har forskellige grossister og kanaler, hvor vi kan levere det til. Og så plejer vi selv at få lavet nogle pressemeddelelser, som vi kan sende ud til forbrugerne, eller ikke til forbrugerne, men til medierne. Så det er den måde, vi gør det på. Altså, vi bruger ikke mange penge på dyre annoncer. Det er ikke den måde, vi kommer ud med vores produkter. Altså, når man skal markedsføre noget nyt, så bliver man nødt til at prøve sig frem. Du kan heller ikke vide, om forbrugeren tager godt imod det. Altså, det er jo en satsning, man gør, men generelt så vil jeg sige, det er forholdsvis let. Det kommer ud til nogle distributører, nogle caféer, nogle restauranter og nogle butikker, og de prøver det af. Og ja, så må man håbe på, at det holder det, man har lanceret. Det er jo ikke alle produkter, der bliver lige godt taget imod, men generelt så synes jeg, at det bliver godt taget imod. Der kan også være produkter, som har en berettigelse på markedet en periode, og så skal der ske noget nyt, så skifter man produktet ud, og der kommer nogle nye produkter. Sådan vil det jo altid være. Et godt råd, det kan jo være, at man har gennemtænkt sit koncept, og hvad det er, man vil frem med. At man skal simpelthen stå 100% inden for det produkt, man laver, og brænde for det. Og så tror jeg, det har en rigtig god chance. Og det kræver noget arbejde. Det er benhårdt arbejde. Jamen, det er jo bare nogle idéer, vi har inde i hovedet, hvad vi selv synes kunne være rigtig spændende at prøve af. Der er jo simpelthen et hav af muligheder. Det er jo bare med at bruge fantasien, og så komme i gang. Nogle gange så kaster vi os også bare ud i det, men vi har ligesom en idé inde i hovedet om, hvad retning den skal gå.
nogle gange så bliver vi nødt til at bare lave et batch eller en produktion for ligesom at prøve den af og så håbe på, at det smager godt. Vi har selvfølgelig også været uheldige, at der er noget, der ikke lige kom i den rigtige retning, men generelt er vi ret gode til at ramme lige nøjagtigt den rigtige smag.